alle sammen, jeg hedder Clara, og jeg er i gang med at lave den her nye kanal, som I kan se. Og den første ting, jeg vil lave, hedder T-tid. Og i T-tid har jeg simpelthen nogle ting, jeg vil tale om med jer, ligesom I piger, og ja, jeg kan give jer nogle råd og alt sådan noget, så ja. Den første ting, jeg vil tale om, det er noget, der bare lige falder mig ind, altså noget, jeg egentlig ikke havde ventet med. Og det, der falder mig ind, det jeg altså tænker på lige nu, er egentlig om kærester. Så lad os tale om det. Jeg har så ingen kæreste lige nu. Men inden for min klasse, ja, jeg går i skole stadig, hun har egentlig bare kæresten for at være populær. Og jeg vil sige til jer piger, hvis I tager en kæreste for at være populær, det er det dummeste, man nogensinde kan gøre, altså helt ærligt. Hvem gør det bare for at være populær? Jeg synes bare, man skal være kæreste for at være sammen og være forelsket. Man skal ikke bare gå rundt for at være populær. Og nu er jeg populær, fordi jeg har en kæreste. Og en fra min anden klasse, hun slår også op med hendes kæreste, fordi han var træls, og han ville egentlig bare have en kæreste for at være med i drengegruppen, eller hvad man kan kalde det. Og jeg synes bare, at det ikke er fair, for at man ikke er ordentlig over for os. Jeg synes bare, at man skal have en kæreste for, at man skal elske ham. Ikke for, at man skal gå rundt og være populær. Det må nogle af jer give mig ret i. For eksempel, jeg vil jo ikke vælge en kæreste bare for at være populær. Jeg er jo ikke så populær, og jeg er ligeglad med det. Det synes jeg virkelig, man skal være. Jeg synes, man skal være den, man er, og det er jeg. Jeg vil bare ikke gå rundt og kopiere efter nogen. Godt nok er der nogen, der har lavet T-tid på YouTube, men det er jo ikke ligefrem at kopiere, hvad de vil. Jeg vil bare tale om, og det er der også nogle andre, der har gjort, men jeg vil jo ikke ligefrem kopiere og tale, hvad de taler om. Lige nu, der taler jeg om kærester, og jeg ved jo ikke, hvad det andet skal være, så jeg skal bare tale videre. Jeg synes bare, at det er så dejligt at have en kæreste, har jeg haft en gang, og det var virkelig den bedste kæreste, og på et tidspunkt, så gik han bare hen til en pige til svømning, hvor jeg egentlig så det, og gik hen og kyssede hende bare for at være populær. Og det er det, jeg siger, man ikke skal. Han kyssede hende bare for at være populær, og alt sådan noget, og i dag, så går hun rundt og siger, at jeg er populær, fordi jeg var kæreste med den, dit og dat, Jeg var bare så forelsket i ham, og vi kyssede, og han var bare så sød, og han beskyttede mig rigtig meget. Og jeg synes bare, det var fantastisk at endelig være kæreste med nogen, og så vide, at han rent faktisk kunne lide mig og elskede mig. Jeg var totalt forelsket i ham sådan her. Og jeg slog op med ham, fordi jeg kan ikke klare, at han har gået rundt og kysset med andre. Og jeg synes, det var forfærdeligt, at han har gjort det for bare at være populær. Og jeg synes egentlig bare, at han skulle lade være. Og ja. Det skulle han Så jeg ved egentlig ikke, jeg havde ikke talt med ham i sådan ret lang tid. Og så fik jeg egentlig mine venner til at spørge ham, fordi han gik til svømning. Og så spurgte han, og så sagde han, var vi ikke slået op? Og vi havde ikke engang slået op, men jeg var ret glad for, at han sagde, at vi havde slået op, fordi jeg gider ikke til at gøre det selv. Fordi han var en kæmpe, det må man ikke sige, men idiot. Så. Det næste emne, jeg vil skifte ind til, det er noget, jeg skal tænke over. Og hvis jeg skal tænke over noget, der falder mig lige ind, som ikke er planlagt, det må være, jeg skal fortælle om, det er noget, der er sådan lidt sørgeligt, men hjemme i mit hus har vi haft et røveri. Der er blevet stjålet for, nok over 150.000, måske 200.000 kroner. Og jeg synes bare, det er så forfærdeligt, det stjålet min computer, min iPad, alle opladerne til computer og iPad, min telefon, mit buskort rent faktisk. Så de stjålet nogle af, for eksempel min taske, det Dunlop, det er sådan et lædermærkeagtigt noget. Den var jeg rigtig glad for faktisk. Jeg har fået det i julegave, det synes jeg er ret nederen. Så har de stjålet min
et Sims-spil, jeg har. Det lagde i computeren, fordi det plejer jeg bare at gå ind og spille på. Og så er de ved at så stjålet min mors konfirmationspenge, fordi min søster skal snart konfirmeres. Så de har stjålet noget af min mors tøj, og det synes jeg er sådan lidt for privat. Og det giver noget ved vores hunde, det er mega. Altså det er virkelig noget, der gør os ked af det. En af vores hunde, han plejer at være en jagthund, han hedder Thor. Han plejer altid at være jagthund, sådan, når der er nogen, der kommer, så tager han den jo ikke. Det er det, man forventer op til ham. Det forstår jeg også godt. Det har han også gjort. Men de har bare gjort, de har bedøvet hunde eller et eller andet, og det er virkelig sådan. En af vores hunde, hun er gammel. Hun hedder Lady. Hun er snart 10 år, og de har bedøvet hende, og hun har dårlig mave. Og han havde brækket sig. Der var blevet snaske. Og jeg synes bare, det er forfærdeligt, og man er jo mega bange i det tidspunkt, og man virkelig ikke rigtig være alene, og heldigvis havde jeg min bedste ven, der støttede mig op, og det er jeg rigtig glad for. Så hvis I nogensinde prøver for et røverpiger, så synes jeg virkelig, at I skal overveje at finde priser og ting på jeres ting, fordi at så kommer der forsikringsmænd og spørger tingene på over 1000, og dem under vores forsikringsmænd, han vil heldigvis ikke have at vide bon og alt sådan noget på ting under 1000 kroner. Men hvis han eller hun, jeres forsikringsmand, vil have det, så skal jeg nok få tjekket hele jeres hus, for det koster ikke priser at have en mappe med det, fordi at det kan tage ret lang tid at give dem så. Seriøst, gør det.